Dette er Køge Bugt, sommeren 1970. Køge Bugt på Østgrønlands kyst ganske vist, men alligevel. Andre stednavne på denne måske verdens koldeste og karrigste kyst, for eksempel Skrækkensbugt og Dødemandspynten, giver mere billedlig fornemmelse af, hvad det er, det drejer sig om. Fraflytning, forflytning eller udflytning. Grønland er overbefolket. For at skaffe livsbetingelser til så mange som muligt, ydes der nu fra officiel side en vis støtte til, at folk flytter ud fra byerne, fra bygderne og ud til fangsteder uden nogen form for moderne komfort. Vi er i øjeblikket på vej til fangerdistriktet Umivik, 250 km fra Ammassalik, østkystens største by. For 11 måneder siden blev 11 østgrønlændere, fanger med koner og børn, hunde, hundeslæder, kajakker og en enkelt motorbåd sat i land her langt ude bag ved kysten. Og siden man satte dem i land, har man intet hørt fra dem. Man ved altså, sagt lige ud, intet som helst om, hvorvidt de er levende, om de har været syge, eller hvordan de i det hele taget har klaret sig. Vi sejler direkte mod et af de nyeste eksperimenter inden for grønlandspolitikken. Et eksperiment, hvor indsatsen er mennesker og dyr, hvor det hele er en konfrontation med livet som pant. Det kan ikke nægtes, at det er med en vis spænding, man er på vej ind mod Umivik nu her. Men det er 5. år i træk, at vi har haft folk ude ved disse fangstpladser. Efter fangernes eget ønske, et gammelt ønske om at kunne komme ud til disse fangstpladser, som ligger uden for det almindelige Ammassalik-distrikt, har man altså imødekommet dette gamle ønske siden 1966. Og det er 4. år så. 4. år, man har nogen ude, og det er nogle af årene er det gået sådan, at de er kommet hjem og i løbet af, eller ikke helt hjem, men i hvert fald så langt frem som til telegrafstationer, hvorfra de kunne melde, hvordan det var gået i omkring februar måned. Men et par gange er det sket, altså også i det her tilfælde, at vi overhovedet ikke har hørt fra den, siden vi satte dem i land på denne øde og barske kyst her, hvor de må klare sig af de fangstdyr, som de kan få, og med de fangstredskaber, som de har med sig hjemmefra, samt en mindre nødproviant, som kommunen har stillet til deres rådighed i erkendelse af, at det er en sag, som man bør støtte under hensyntagen til den befolkningsoverskud, som der er eller overbefolkning, som der er i Ammassalik distrikt. Som sagt, vi ved ingenting. Det er spændende, om vi nu her i løbet af et par timer, når vi når her ind i bunden af fjorden, vil møde nogle smilende, raske, glade mennesker, eller om de kan være tynget af sorg eller af begivenheder, som kan være sket i løbet af disse 10-11 måneder, hvor de har været helt alene, og som vi ikke kender noget til. Men det er de betingelser, som vores forfædre her i Østgrønland har levet under, og som heldigvis endnu en hel del af de gode fangere ønsker at fortsætte i. Spændingen er udløst. Alt er i orden. Man har klaret sig igennem uden alvorlige og uheld, sygdomme eller savn. Og dog. Savnet efter røg var formidabelt. Det første ord, har I ikke en cigaret? Det har jeg ikke smagt i måneder. Og mit pibetobak har jeg røget om og om igen. En dyb inhalering. Først går det godt, så melder svimmelheden sig. Hurra for civilisationens mange goder. Fangstedets beboere har for længst hørt skibet. Når man er vant til total stilhed, røber motordunken sig hurtigt.
På det første sted var familien rejseklar. På det andet var man i fuld gang med rejseforberedelserne. Alt nødvendigt bohave samt sælskind, spækposer, børn, hunde, kajakker. Alt skal med. Der udvikles nyheder om fangstresultatet. Fangerne er ret tilfredse. Den voldsomme storm i februar, der ødelagde store dele af østgrønlandske byer, hjalp fangerne. Stormens pres fik storisen til at bryde op, så der kunne sejles og dermed jages. Men at opretholde livet som fanger kræver plads. I de nye planer for en begrænsning af folketallet indgår genbeboelse af i alt 7 fangstpladser i Ammassalik distrikt, der har en udstrækning på 1000 kilometer. Stort flere kan der ikke oprettes, uden at fangerne kommer ind på hinandens jagtområder. Det kan medføre grænsestridigheder. Omregnet i personer vil det sige, at i alt ca. 300 vil kunne opretholde livet som fangere. Set med danske øjne er det et barsk liv. Men hvad siger fangerne selv? Vi talte med dem i midnatssolens skær. Du har igennem en del år været i Umivik-området på fangst. Ja, jeg har i de sidste halvsnes år været på fangst i Umivik-området. Fangstdyrsmængden er nogenlunde konstant. Der er nok for os også i fremtiden. Mange af vores børn er interesseret i at fortsætte i vort erhverv. Du er vokset op i blandt fangerfamilie, og da du blev voksen, arbejdede du først i nogle år som lønarbejder inde i byen, men er nu taget ud på fangsttur. Hvordan har denne oplevelse så været for dig? Jeg voksede op i blandt fanger, og jeg havde min barndom der, og lærte der igen af livet som fanger. Men da jeg blev konfirmeret, gik jeg ind som arbejder, indtil jeg blev gift. Og derefter tog jeg så på denne fangsttur og prøvede livet som fanger. Ja, jeg kan jo ikke sige endnu, at jeg er blevet en rigtig fanger, men det har bidt mig, og jeg vil tage afsted hertil igen. Du vokser op i Kumiut, og da du blev voksen, prøvede du og din kone at tage på vestkystarbejde. I arbejdede på fabrikken i Christianshåb, men efter I kom tilbage her til Ammassalik, tog I på fangsttur her ned til Umivik. Vi kunne på de gode dage tjene op til 100 kroner ved fiskeriet. Senere prøvede jeg, at da fiskeriet gik tilbage derude, at tage til Christianshåb for at arbejde på fabrikken der. Og selvom vi fik løn, så brugte vi også tilsvarende mad, så vi sådan set ikke havde noget udbytte af vores tur til vestkysten. Først efter, at jeg er slået ind på fangererhvervet og har været på disse ture til Umivik, synes jeg, at jeg har fundet min plads i tilværelsen. Du er Inus' søn, og du agter at fortsætte i din fars spor. Fra barn af er jeg vokset op på disse fangstture sammen med min far, og har været opdraget til at skulle være fanger. Det var ikke nemt i begyndelsen, men nu føler jeg, at det er her, jeg hører til.
Sådan sagde fangerne, der netop havde haft 11 isolerede måneder i Ammassaliks sydlige fangstdistrikt. På vejen til Ammassalik havde kvinder og børn slået sig ned i lasten. Nordpå hedder det største fangstdistrikt Kangerlussuaq, 300 km oppe i ødemarken. På denne boplads, der hedder Iqlimut, ganske nær Ammassalik, holder nogle af fangefamilierne sig klar til at tage nordpå i 11 måneder. Det er blandt andre storfangeren Thomas Ignatiussen, 59 år, og overhovedet for 30 fangere med koner, børn, hunde og fangstgrej. Thomas Ignatiussen, er der fremtid i fangst? Isumakaqpit siunissaqartoq taanna angalasornersi. Han synes, at det er god fremtid i det. Hvor stor er hans familie? Ilaqutari qassiuisi. Inuit qassiuisi. Allaqtus. Oish. Imaqasaasni. Ilaqutari meqqailangullu. Det er 16 personer med børn. Og det er altså hele familien, der tager afsted til fangstområderne. Der er ilaqutari tamassiul susiallassuusila. Hvor meget fangede de sidste år deroppe? Siorna tappaunikkassi qano ikatsinisuni pisaqarpisi. Namoisitni mirarpun ayangisitni namoituapatni. Det har fanget rigeligt, sådan at det kan klare sig. Thomas Ignatiussen er glad for, at det grønlandske klima er blevet koldere. For med kulden vender fangstdyrene, sæl, hval og bjørn tilbage. Ignatiussens kone har 2 jobs. Hun tilbereder skindene fra de dyr, hendes mand nedlægger, og hun er bopladsens jordmor og læge. Kan hun klare næsten alle slags sygdomme? Kurere dem, behandle dem? Sorluman naqaanimmaqa ajunginnero taavani piniariartarfissinni illisorlu nakorsatisulisut. Taminna suli nakorsalu sulilarpua ikiuilatsa kisikingatsattamasa ikiumnaarpakka sulialarpakka. Kisaama sulialarakut. Kirnaitini kisnamasa kisaama porsenatort. Det er rigtigt. Hun tager sig af de lægelige. Det gælder også, når der er mindre operationer og sår, der skal syes. Og alt det tager hun sig af. Hvad opererer hun med? Det første år, før hun fik en ordentlig medicinkasse, brugte hun en stor sytråd, som hun filer til, når hun skal operere byld eller sådan noget. Så skærer hun med den, når den bliver rigtig skarp. Og når hun skal sy større sår, så syr hun det med almindelig sytråd og almindelig synål. Men hun opererer altså, det vil sige skær. Før hun fik den medicinkasse, der brugte hun alt mulige redskaber, hvad hun kan finde. Men nu har hun fået en medicinkasse med instrumenter. Forskellige instrumenter har hun fået af lægen, som hun kan bruge til de forskellige ting. Og hun også æder med til bedøvelse. Det er simpelthen nærmere med mig så. Bedøvelsesmidler har hun ikke, det får hun heller ikke. Det vil sige, at operationer sker uden bedøvelse. Der var bedøvende vi kan se, det er simpelthen nærmere Ja, det sker uden bedøvelse. Gideon Ignatiussen her er 13 år, og han er, kan man næsten sige, gået i lære som fanger. Hvor meget har han skudt sidste år for eksempel? Illit piniartuaraavut ila. Soorlu siorna taavannikkassi qassini anguit. 4 på.
Han fangede 44 sæler sidste år. Hvordan fanger han dem? Qanorilisungi pisarasarpingit. Assasungi. Han skyder den. Har han fanget andet end sæler? Assanik pisaqarnikuit puisiungittunik. Sortlusuna. Han har også fanget en narval. Kunne han tænke sig i stedet for at stå inde i KGH's butik inde i Ammassalik? Illisuna naqerinarnaruutippiuk piniartuuner imaluunniit pisiniartittisuni sorlkuukihu pisiniarfiani suna naqerinnaruuju. Tjeri. Qano Tjerina. piniartuuner. Han vil hellere være fanger end at være ekspedient. Kan han lide det frie liv? Er det det, der trækker? Sorlu nu når vi angadarne imamidu angadarne nuannarinaruuju. Det er han. Vil han være en lige så god fanger som sin bedstefar? Immaqa aadattut pikkorutsingalut piniartut pikkorutsingisumussut. Det mener han. Er bedstefaren hans forbillede? Aadavisulianangikkusullugu piniartuunara nuannartaratunga. Bedstefar er forbilledet, eller lidt omskrevet. Fortiden er forbilledet for fremtiden. En fremtid på fangstpladserne kræver alt af sin mand, og det kræver meget af kvinderne. Netop kvindernes kunden er et af problemerne ved udflytningen til fangstdistrikterne. En fanger sagde, jeg vil gerne afsted, men hvor finder jeg en kone, der kan og vil tage sig af tilberedelsen af skindene? Har man først smagt på nutiden i vor forstand, medfører det hurtigt en ændring af den oprindelige samfundsorden og i menneskenes færdigheder. En radiostation er helt nødvendig i et moderne samfund. Men for Ammassaliks vedkommende kan man godt stille det spørgsmål. Var det samfundet, der krævede radiostationen, eller var det radiostationen, der kom til at ændre hele samfundet? Og da vi kom her for 23 år siden, der var samfundet ikke mere end alt så stort, som det er i dag. Og det er klart, at når vi så kom med så mange familier med børn og får flere børn osv., så blev der et krav for et bedre skolevæsen, og dermed måtte man have flere udsendte skolelærere. De kom også med familier, de skulle også have tjenesteboliger. Og så begyndte man at spørge efter et bedre sundhedsvæsen, og så kom der yderligere udsendte med familier. Og KGH's lager var ikke tilstrækkelige, de skulle være større, butikken skulle være større, og dermed større personale, og endnu flere børn og større skole. Og så begyndte det hele jo. Og før vi fik set os om, så måtte vi have DTU's værksteder også. Og så blev der et stort krav om mere elværk. Så blev der bygget et elværk. Og til sidst så arbejdede hele befolkningen for alle disse mange store institutioner og har gjort siden. Det kan lyde ret uhumant, at man væger sig imod at give sådan udflyttere, altså små fangstpladser, en radiostation. Men vi ved jo af erfaring, at hvis man gør det, så ligger der en meget, meget stor fare i, at i løbet af nogle år, så har vi udsteder, altså det vi i dag kalder bygder på de steder, og det var jo ikke hensigten. Og en væsentlig grund til det er også, at når man bor et sted, hvor man afskårer fra omverdenen, som i 10 måneder, skal vi sige, så er vi meget påpasselige med at huske at få alt med, når man altså ved, man er afhængig af både søm og skrue og alle de andre småting. Men hvis man ved i baghånden, at man kan kalde hjælp fra luften, så sløves man på det punkt. Og det er noget, som jeg kan da tale med om på de radiostationer, jeg har siddet. Og efterhånden, som vi har fået muligheden for at få reservedel med luften, ja, så sløves man lidt over og husker på det hele med. Men i det øjeblik, at de kan kalde hjælp, og nu mangler de måske for at tage det groft med tobak eller et eller andet, og så kommer der et fly, eller en anden ting, hvis de ved, at de har en radiostation, så kan man være tilbøjelig til at tage for mange børn med sig. Måske personer, som ikke er i alt for god
stand, som ikke direkte skal tage del i fangsten. Og ud fra den betragtning, eller ud fra den bagtanke, at skulle de blive syge og få krav for lægehjælp, så kunne den komme af luften. Og til de pladser herovre vil det blive en meget, meget, meget stor økonomisk affære, hvis det skulle kunne lade sig gøre. Men det vil altså også sige, som vi selv er inde på, at man kan altså ikke tilkalde hurtig hjælp, hvis det er påkrævet ved sygdom og så videre. Det kan man ikke. Man er fuldstændig afskåret for at sejle derud, cirka i 10 måneder. Og fra luften vil det jo ikke kunne landes uden helikopter. Og meget af vinteren vil man jo bogstaveligt talt ikke kunne flyve der. Føler kommunalbestyrelsen ikke også et ansvar for disse mennesker, hvis nu der opstår nød, og de ingen muligheder har for at komme i forbindelse med for eksempel Ammassalik? Spørgsmålet har vi som sagt ikke er blind for, men da vi ikke har nogen anden mulighed for at få hjælp på en anden måde, har vi altid sagt til fangerne, når de skal rejse ud til deres fangpladser, at de må have en god og lykkelig fangstsæson. Skonnert-fører Niels Underbjerg har i 21 år besejlet østkysten med blandt andre den kongelige grønlandske handels skonnert Ejner Mikkelsen, opkaldt efter den berømte danske polarfarer. Når den strenge vinter hindrer Niels Underbjerg i at sejle, er han kredsdommer i Ammassalik distrikt. Han har således såvel erhvervsmæssigt som menneskeligt og socialt fulgt udviklingen på nærmeste hold. Hvordan bedømmer han fremtidsudsigterne for fangerbopladserne? Jeg tror godt, man kan få en hel del derude. Jeg mener bare, at der burde være lidt mere system i det på den måde, at man må se mere kritisk på det, man sender ud. Det har jo altid været sådan i en fangerbefolkning, at det er så hårde vilkår, så man kan ikke eksistere, hvis der kommer for meget et påhæng. Her tænker jeg på folk, som jeg plejer at kalde søndagsjæger. Det er ikke noget at slæve med ud på de små pladser, der både skal have grammofonen og alle de der forskellige nymodens ting med. Og ikke have kajakker og udrustning, så de kan drive fangsten, som den virkelig er. Det er jo en meget barsk form for tilværelse. Nej, jeg tror også i Danmark, at man synes, det er ganske forfærdeligt, men det er jo en kendt skærning. De har det jo godt, de mennesker derude. Man ser, når man henter dem sådan efter et års forløb, børnene strutter jo af sundhed. Jeg ved da godt, at det indebærer jo en kolossal risiko at være afskåret fra omverdenen i tilfælde af sygdom og misfangst eller sådan noget. Men sådan har de jo altid levet førhen. Jeg tror ikke, man skal tage det så tungt igen. Fangerfamilierne lever det meste af året uden kontakt med omverdenen, uden kontakt med dens hjælpe- og præventionsmidler. Derfor er børnetallet stort, trods spiralen. Det er kun et års tid siden, at vi startede for alvor med virkelig kampagne for at få oplagspiraler hos både dem, som havde en stor børneflok i forvejen, og også hos de helt unge, som man gerne vil beskytte mod, at de kommer for tidligt ind med en børneflok og bliver sat tilbage med henblik på uddannelsesmuligheder. Har man nogle tal for, hvor mange procent af den kvindelige befolkning i dette distrikt, der har spiral? Ja, vi ved i hvert fald, at vi har lagt cirka 300 spiraler op på nuværende tidspunkt, og hvis man tager den fertile aldersgruppe, altså kvinder, som kan føde børn fra 15 år op til slutningen af 40'erne, bliver det vel et sted mellem 50 og 75%. Jeg kan nok ikke komme det nærmere. Det har været nævnt, at det kan have visse vanskeligheder for at bruge spiralen, specielt med henblik på fangerbefolkningen, fordi der skal en vis kontrol til efter opsætning og så videre. Nej, jeg synes, det går forbavsende nemt. Altså, den grønlandske befolkning accepterer, i hvert fald for kvindernes vedkommende, de ikke så... De tolererer de få gener, der er, bedre end den danske befolkning. I nogle tilfælde, så er det jo ejendommeligt nok mændene, der er imod spiralen, om det er deres gamle faders stolthed, eller det er, at man har været nødt til i gamle dage at have en stor familie for at kunne forsørge sig og sine og sikre sin alderdom.
Det tror jeg er noget nyt her. P-pillen er ikke nogen løsning her. Man tænker vel ikke i de baner, altså man lever sit frie, naturlige seksuelle liv og lever i det hele taget i en egen døgnrytme. Man spiser ikke til faste tider, sover til faste tider, som vi gør. Man lever i det hele taget mere frit og har svært ved at falde ind i sådan helt stramme timeplaner med overholdelse af nøjagtige regler for sådan noget. Har det indtryk af, at det er de sundeste folk, der tager på udstederne? Ja, det tror jeg nok, man generelt må sige, at det får man derud, eller indtryk af, så snart man kommer ud, at det er virkelig frie mennesker, glade mennesker, store, stovte fyre, som kan ernære sig selv og kommer bredt smilende til en og på lige fod. Ikke nogen genertid. Det er dem derude, der klarer sig bedst, det er helt klart. Og i det hele taget det, at man kan gå ned i butikken, og hvis man har penge, altså købe alle de ting, som man i gamle dage måtte slås for, tit en kamp med døden i kajakken. Eller, det var virkelig med livet som indsats, man opretholdt familiens liv. Som den største by på østkysten, Ammassalik har sine problemer med hensyn til udflytning, skabe erhvervsmuligheder for alle menneskerne, der bor her, så er problemerne lige så store i Scoresbysund langt nordligere. De er vel endnu alvorligere her. Og der er nu fra privat og offentlig side, er der store bestræbelser i gang for at give disse mennesker en mulighed for at få en tålelig tilværelse. Men spørgsmålet er også, hvad skal det være for en tilværelse? Skal det være en tilværelse, der er knyttet til administrationen, altså til danskernes job her i Grønland? Eller skal det være et job, der er naturligt for grønlændere, og specielt i de områder, nemlig fangsterhvervet? Og der er på det seneste nu gjort en række initiativer for at få fangsterhvervet i gang igen. Og formanden for Scoresbysund-komiteen, der er et privat institution, hofchef Ebbe Munk, der er jo noget i gang i Scoresbysund nu. Hvad er det, man vil lave deroppe? Jeg vil gerne lave en fremtid for dem, der ønsker at være fangere. Da kolonien i sin tid blev oprettet, det var i 1924, vi havde ekspeditionen, det er Ejner Mikkelsens ekspedition, og så flyttede grønlænderne op fra Ammassalik, og det var baseret på fangst. Så det er i og for sig udgangspunktet for genbefolkningen af hele det store fjordkompleks, der hedder Scoresbysund deroppe. Så er det er jo altså mange år siden, det er jo 46 år siden. Og hidtil er det for så vidt gået meget godt, fordi man har levet af fangst, og der er god fangst. Det er jo altså fortrinsvis sæl og bjørn, og der er vel også rev. Men der er ikke noget fiskeri, for eksempel. Så det, man er bange for, det er altså den der tekniske udvikling, der finder sted. Der er jo en række institutioner oppe i Scoresbysund, der skal være der. Seismografiske stationer, elektricitetsværket, sondestationer, vejrstationer osv. Det er jo alt sammen udmærket. Men hvis den indfødte grønlænder bliver altså for meget afhængig af dette fremmede element, ja, så kommer han måske ud altså af sin balance. Det er lidt, der er sket, ikke? Det er faktisk den udvikling, der er i gang, så det skal altså træffes en bestemmelse nu, og det er grønlænderne selv, der må træffe en bestemmelse. Og så har altså vi foreslået udflytning for dem, der gerne vil, således at de kan fortsætte at være fangere. Og det har man med stor forståelse set på, dels i Grønlandsrådet, som lige har haft nogle møder om det, og i ministeriet, og sidste år var jo ministeren deroppe, og departementschefen, og de er helt indforstået med, jeg vil ikke kalde det vores initiativ, for det er en naturlig ting, men altså det forsøg bliver gjort, at man giver grønlænderne en chance for at kunne leve, som de hidtil har gjort. Er det den sidste chance? Det vil jeg faktisk tro, det er, og de skal jo altså, de gamle fanger, de vil jo fortsat fange, men altså om de unge vil lade sig oplære som fanger og flytte ud i terrænet, det skal altså vise sig. Og der står de altså i valget mellem, hvad skal jeg sige, byens sociale fordele og hvad det nu giver, og så leve i og for sig som fanger, altså valget imellem petroleumslampen og elektriciteten. Det de skal, det er tilbage til naturen. På en måde, men dog under lidt mere organiseret forhold, men bevarer altså deres egen personlighed og deres egen kultureksistens, altså, men baseret på fangst. Og det er en chance, og det må vise sig altså om ungdommen er samme opfattelse, og hvis de ikke er det her, så underskriver de altså deres egen udslettelse som grønlænder på østkysten. I Sordok, syd for Ammassalik, er midtpunkt i et af de sydlige fangstdistrikter. I Sordok er en bygd med butik, elværk og en lille radiostation. Set med danske øjne er det et trist sted. Her er snavset og rodet. I Sordok, der skal bestå, har 15 huse med 150 beboere. Befolkningen er fangere.
Men en af de største salgsartikler i butikken er ikke fangstgrejer, men kiks. 50% af befolkningen er børn. Jeg kan da godt se med, at man med danske øjne kan synes, at det er et sted i forfald. I hvert fald kan man jo nok sige, at den gamle fangerkultur er i forfald her. Skyldes det, at man nu kan gå hen i butikken og købe sådan de nødvendigste ting, at man ikke behøver at proviantere så lang tid i forvejen? Jeg tror, det er en af årsagerne til det. Jeg tror, at butikker og fast bosættelse, jordmøder, skoler osv. har meget vanskeligt ved at harmonere med en fangekultur. Altså en ting, man alvorligt burde overveje, når man laver en grønlandspolitik? Ja, i hvert fald herom tror jeg, altså, når man for eksempel taler om disse udflytninger, eller som jeg vil nu hellere foretrække at kalde dem for fangstrejser, der må man, der tror jeg, man skal renoncere noget på netop de ting, som jeg nævnte, butik, sundhedsvæsen, skolevæsen og den slags. Altså i det, man må foretrække, at det de, der vælger den vej, der bliver gode og dygtige fanger og bliver tilfredse i det liv, som de får der, frem for at man prøver på at gøre dem til Einstein, og hvad de aldrig bliver. Med de langvarige ophold på fangstpladserne rejser sig spørgsmålet om skolegang, eller i hvert fald undervisning. Hvordan foregår undervisningen på fangststederne? I øjeblikket undervises de af en læser. Det betyder en mand, som kan læse, og når de rejser herfra, bliver han udstyret med det nødvendige skolemateriale. Men har man nogen garanti for, derefter rejser de afsted og er væk hele året. Og han kommer igen næste sommer og får sin løn. Og vi siger goddag til børnene. Men et egentligt tjek på undervisningen har vi ikke. Det siger, man ved faktisk ikke, om de børn overhovedet er blevet undervist. Det ved man ikke, men vi får dem samtidig året efter i skolen, og der kan man jo mærke og se, hvordan det står til med deres kundskaber. De får en ringe skolegang, og på grund her er det vanskeligt for dem at skifte erhverv. På den anden side, hvis man anbringer børnene på skolehjem, kan der vel også være tale om, at man taber nogen fra fangererhvervet. Men her må forældrene gøre et valg. De må vælge, om deres børn skal være fanger, eller skal leve i det mere nuancerede, moderne liv. Der har været talt en del om man skulle afløse undervisningspligten med en såkaldt undervisningsret. Hvordan vil de se på det fra pædagogisk side? Undervisningspligten gælder jo stadigvæk. Når man så bygger skolehjemmet og placerer børnene der, opfylder man jo sådan set undervisningspligten. Samtidig må man nok stadigvæk ansætte læseren ude på fangstpladsen. Men han er jo først og fremmest fanger, og derefter, hvis tid og vejr tillader det, kan han undervise børnene, så de kan få en tørftig undervisning. Det er altså et spørgsmål om enten regelmæssig undervisning eller en fangertilværelse. Et både og eksisterer ikke. En delvis løsning på dilemmaet kunne, som nævnt, være opførelsen af et elevhjem i Ammassalik til fangerbørnene. Men dette projekt er skudt ud. Som på de danske spares der også på de grønlandske investeringer. Men det er ikke alene et pengespørgsmål. For fangerne er det et overlevelsesspørgsmål. For fangere, der lever størstedelen af året i isolation, er skolegang ikke at foragte, men den er ikke en livsbetingelse. Fangerne, som vi var med til at hente i Umivik, medbragte 600 sælskind og 5 isbjørneskind til en samlet salgsværdi af ca. 70.000 kroner. Samtidig ankom fra Kangerlussuaq 5 fangerfamilier, i alt 26 personer og 53 hunde. De havde nedlagt 400 sæler, 5 isbjørne og 10 narvaler. Også en samlet værdi af ca. 70.000 kroner. Fangerne var tilfredse med dette resultat.
Sirenen, kaldet Storevog, hyler, og grønlænderhundene svarer. Hyleriet betyder, at arbejdet i Ammassalik genoptages. Den voldsomme storm, Pitarakken, ødelagde i vinter bygninger og materiel for ca. 12 millioner kroner. Den materielle skade var, som det ses, meget stor, men ingen mennesker kom noget til. Ammassalik slikker stadig sårene efter stormen, og er i denne sommer omdannet til en stor støjende arbejdsplads. Overalt bygges og repareres. Mange danske håndværkere, de såkaldte sommermænd, arbejder i Ammassalik og i de nærliggende bygder. Trykket på byggekedlen er så stort, at der er mangel på arbejdskraft i Ammassalik by. Altså hvis vi går tilbage til byen, så er der i øjeblikket, altså absolut, hver eneste, der er arbejdsdygtig og arbejdsvillig, er beskæftiget i øjeblikket. Jeg har jo lavet her en lille statistik, og hos institutioner og private mennesker, der er 235 mænd og kvinder beskæftiget, og alt i alt, så er der, når vi trækker børnene fra, så er der 310 arbejdsdygtige over 15 år. Det vil sige, at man får tilbage 75 personer, som ikke er beskæftiget, og det kan være unge piger i nærmest. Jeg vil tro, de fleste er unge piger, som går hjemme og ikke laver noget. Det har i mange år været et stort problem med hensyn til beskæftigelsen af grønlandsk arbejdskraft. Der er på det seneste i landsrådet besluttet forskellige foranstaltninger, der skal beskæftige flere grønlændere heroppe og begrænse antallet af udsendte danske håndværkere. Her i Ammassalik er der en privat dansk entreprenør, der beskæftiger 28 grønlændere med forskellige arbejder. Og Osvald Christensen, hvordan bedømmer de nu den grønlandske arbejdskraft? Ja, jeg er altså godt tilfreds med dem. Helt i orden er det selvfølgelig ikke, men det kan man jo heller ikke forlange. Det er jo ikke så længe siden, at jeg er begyndt som entreprenør, og det er lidt vanskeligt at få dem til det helt rigtige, ikke? Men i det store hele, så er jeg i hvert fald godt tilfreds. Men er der nogen forskel på grønlandsk og dansk arbejdskraft? Arbejdsmæssigt set, der synes jeg altså ikke, det er. Nu er det jo udelukkende ufaglærte folk, jeg bruger. Men jeg har i hvert fald mange gode folk. Det kniver lidt med, det er maskinfolkene og chaufførerne. Jeg har jo 7 maskinfolk og chauffører, og det er jo altså, som man siger, at det kniver lidt med, at de kommer. Er det især lige efter lønningsdagen? Ja, det er lige efter lønningsdagen. De får jo løn fredag middag, og så skal man passe mægtigt på dem, hvis man vil holde dem fra flasken om eftermiddagen. Men i løbet af aftenen, og så går det jo alligevel los, og så er det mange af dem, de udebliver om lørdagen. Man kan ikke regne med mere end 50% mødedeltagelse om lørdagen. Hvor meget tjener de nu her? Ja, nu i den tid her tjener de ret godt. De har jo akkord på de fleste stykker arbejder. Og vi har mange timer i øjeblikket. Og de mest stabile af dem, de kan godt ligge på en 650-700 kroner. Hvor meget vil en udsendt dansk håndværker tjene? Ja, med så mange timer, der vil han nok tjene det dobbelte, hvis det forslår. Med de danske håndværkers ankomst til Grønland følger sensationsberetninger om, hvor dårligt danskerne opfører sig. Druk, slagsmål, hår. Senest har en dansk avis fortalt om en pige, der efter at være drukket fuld i hårsprit, blev kastet ud over en klippeskrænt. Avisen overdramatiserede de faktiske kendsgerninger, men lidt røg i køkkenet havde der været. Pigen havde, som mange af sine medsøstre, i lang tid levet i barakkerne. Der og generelt i Grønland skiftes ofte partner, og kønssygdommen gonorré hører stadig med til hverdagen. Sammenlignet med europæiske
befolkninger, der er der meget livligere seksuel udfoldelse. Man ser mere naturligt, mere frit på det. Har ikke vores forkvaklede eller kristelige, eller hvad man kan finde på at kalde det, livsmoral. Man har en helt anden indstilling til kønslivet. Men der følger jo altså nogle ting med, for eksempel altså en mere udbredt gonorrhé. Der følger gonorrhé blandt andet, ja. Jeg ved ikke, om der følger andet med. Hvis I lige skulle se på området her, hvor der jo altså efter stormen i februar er en kolossal masse danske håndværkere heroppe. Hvordan tegner billedet altså sådan, hvad skal man sige, fra det normale, og så nu, hvor der altså bliver en ret så voldsom invasion af udenlandsk, eller skal vi sige sydfra kommende arbejdskraft? Ja, der mærker vi jo en stigning hver år, når der kommer udsendte heroppe. Og det er måske fordi folk tager heroppe af forskellige motiver, de fleste for at tjene penge, men nogen har jo også hørt om, hvor lystigt det går til, og hvor nemme de grønlandske piger er at komme i kontakt med. Og det medfører, at vi kan registrere det med det samme. Det er den første sende, jeg kom herop. At kritikken måske ikke er så stor fra begge sider, og det giver også noget ekstra arbejde til os. Nu lige bag ved Aron Davidsen, der har vi nogle af håndværkerbarakkerne. Hvad mener han om det liv, der foregår dernede om aftenen? Der er så godt at tænke til det, sulisat barakki illuarappassui. Tamakkunan unnuqqan kan pisuqartarna kan isumaqarfiaju. Uanga isumaqqissaarluangina kunnuk taakkula tamakkunan kan pisaqtorsimanersu. Jeg kender ikke rigtigt, hvad man har gjort dernede. Jeg kan ikke rigtig svare på det. Det kommer ikke meget ved at besvare det her rigtigt, altså på direkte. Men jeg har ikke noget med det at gøre, hvis det har haft politiet med, har haft noget med politiet at gøre. Nej, jeg tænker mere på rent menneskeligt. Det tør jeg ikke svare på. Distriktslægen har bekræftet over for os, at der er et ret så livligt natteliv her. Kommunalbestyrelsesformanden hævdede, at han ikke rigtig vidste noget om det. Men vi kan jo spørge håndværkerne selv, netop dem, der er sæsonarbejdere heroppe. Må vi lige forstyrre et øjeblik midt i akkorden? Det er jo pengene, man er heroppe for. Ja. Der bliver jo ofte sagt så meget om, at I har et ret så voldsomt natteliv heroppe. Hvor meget er der om det? Ja, hvor meget der er jo lidt. Altså, vi skal have noget til at slå med heroppe. Og voldsomt, det vil jeg just ikke sige, der er. Vi kan holde vores fester her. Ellers synes jeg ikke, der er sådan noget videre. Men har man indtryk af, at det er betydeligt nemmere at komme i kontakt med de grønlandske piger, end det er for eksempel hjemme? Ja, jo, det er det vel egentlig nok. Det er det, men det er sådan en fast klikke. Det er ikke sådan, at alle byens piger kommer. Det er sådan altså en fast stab, der holder til i barakkerne, ikke? Er det sådan en bestemt slags piger? Ja, jeg ved ikke, hvad en bestemt slags piger er. Det er grønlændere. Altså, jeg ved ikke. Men der er jo en ting, man vel godt kan slå fast. Der er jo ikke talt om prostitution som man forstår det i Danmark, vel? Nej, men altså om det er en fast slags, altså det kan jo også godt ske, at det er fordi, at det er den slags piger, der har ret dårlige boligforhold og ret dårlige forhold derhjemme. Der kan det jo være bedre at sove i en af barakkerne dernede, end det kan, hvor der er 17 søskende. Nej, vi skal vel slå fast, det drejer sig ikke om bare at sove, vel? Det ved jeg ikke. Nu har jeg ikke, altså nu hører jeg jo med til den ældre generation, ikke? Jeg er 34 efterhånden, ikke? Ja. Men hvordan ser den tredje mand ved bordet her på hele situationen omkring, at det er jo ofte sæsonarbejderne, som I er, og I får jo en ret så hård medfart af og til i presse og i øvrigt i omtale. Ja, hvad har jeg at sige til jeres forsvar? Jeg synes, vi får lidt for meget hård medfart heroppe, fordi simpelthen der bødes for dårlige vilkår. Den danske håndværker heroppe, især som sæsonarbejder. Han bliver simpelthen overladt til sig selv. Han har intet og succes simpelthen bare gå op i opholdsstuen, hvor der kun er piger, og det drejer sig om øl og
og piger det hele. Hvad kunne de foreslå, der kunne være for håndværkerne her? En fælles samlestue, hvor folk kan gå over og eventuelt lidt dansemækker og lidt bordtennis og deslige, måske et billigere eller noget sådan. Mere ordentlige forhold, som der er altså et fritidsbeskæftigelse, som i det hele taget kan slå tiden igen, for det er ikke i det hele taget et spørgsmål om tid kun heroppe. Altså, det drejer sig altså først og fremmest om at tjene nogle penge, ikke? Det gør det. Det er det, vi alle kommer herop for. Og for mit vedkommende er det kun for en kort periode og pengemæssigt set. Jeg kunne ikke tænke mig at overvintre herovre. Jeg er slet ikke sådan et sted her. Og Ammassalik 1970. I februar hærgede af storm. I forårs- og sommermånederne rystede af eksplosioner, når genopbygningen kræver klipper sprængt bort. Et byområde med arbejde til alle, der vil og kan. Men hvor længe er der arbejde? Statsbevillingerne er skåret ned for det kommende år, samtidig med, at befolkningstallet stadig vokser. Siden 1933 er befolkningstallet syvdoblet, og man regner med yderligere 60% vækst op til 1985. Ammassalik har i dag 2.500 indbyggere, og der er kun erhvervsgrundlag for halvdelen. Ammassaliks Østgrønlands befolkning, og for den sags skyld måske også Vestgrønlands folketal, skal mindskes gennem fraflytning, udflytning eller måske en blanding af frivillig og indirekte tvungen forflytning, måske til Danmark. Finansudvalget gennemrejser netop i disse dage Grønland fra nord til syd, fra vest til øst. Her i Østgrønland er der ikke afsat bevillinger til længere end 1974. Det kan komme til at betyde arbejdsløshed efter dette tidspunkt. Kunne investeringspolitikken tilrettelægges, så beskæftigelsen var sikret også efter 1974. Det kunne man egentlig godt, men man opnår jo ikke særlig meget ved det. Vi når jo enden alligevel på et eller andet tidspunkt. Så det er jo helt afgjort at distriktet som sådan, med en befolkning på 2500 mennesker, der må ske en absolut frivillig fraflytning, om det skal være til Danmark, eller om det skal være til Vestkysten, det kan være lige meget. Men distriktet kan i sig selv ikke ernæringsmæssigt bære den befolkning. Tidligere jeg var her, der var vi allerede inde på, at når vi nåede 2.000, så mente vi, at så måtte grænsen absolut være nået. Nu nærmer vi os de 2500, og det er faktisk det, der skaffer os alle de problemer. Det er først og fremmest ungdommen, der skal væk fra østkysten. De er også mindre imod det end den ældre generation. Der er nemlig ikke meget for de unge at bestille i fritiden. Dansestedet for eksempel er den tidligere KGH manufakturforretning. Her er der altid fuldt hus, og dansen går livligt til de slidte blader. Afholdsorganisationen Blå Kors arrangerer dansemækkerne. Derfor er Blå Kors populær blandt østkystens unge. Mere anstrengt synes danseglæden hos trommedanserne, som samles fra nær og fjern, når fornemme turister dukker op. Måske har de mennesker ret, de der mener, at turismen er Grønlands fremtid. Det kan sikkert give penge i kassen. Men penge, tjent ved at lade sig beglo som levn fra fortiden, er næppe det, den umiddelbare og stolte østgrønlænder sætter højst.